Peter Løvengræns, tre point fik vi hjemme mod Vendsyssel. Uhyre vigtige point, må man sige. I morgen, der venter der, kan vi godt til at så kalde en 6 point kamp igen. Hobro på udebane, hold der ligger sidst, men ikke nødvendigvis en nem kamp, tænker jeg. Ej, det bliver en, en utrolig svær fodboldkamp for os. Vi skal, vi skal op og vi skal op mod et meget fysisk hold, et stærkt hold. Øh, bare fordi de ligger sidst, betyder det ikke, at det er nogle nemme modstandere, fordi det, er, det bliver en utrolig svær opgave for os. Også vi har også haft problemer på udebaner og ikke fået nogle point med derfra endnu, og øh, det skal til, vi til at ændre på nu. Så det er utrolig vigtigt, at vi kommer derfra med noget, og øh, som du siger, det kan godt være en 6 point for os. Øh, hvis vi kan vinde og få tre point derovre, så vil det se rigtig godt ud for os i den her situation. Og, men som jeg siger, det er et utroligt stærkt og fysisk hold. Øh, og øh, det bliver noget af en test for os øh, fysisk øh, med det der. Men øh, vi skal over og prøve det og gøre det spil, som vi gerne vil. Og det er at spille noget fodbold og prøve en styrende fodboldkamp. Øh, så det bliver mm. en vandret interessant kamp. Jamen selvfølgelig et point. Det øh, er jo altid fint nok at tage med den fra. Men i mine øjne, øh, der, der, der er det tre point, der gælder. Øh, så lige meget hvad er det tre point, vi går efter. Og øh, vi skal derover prøve at, at tage noget med dig fra fodboldkampen i hvert fald. Øh, og det håber vi er de tre point. Så den sidste ting her, Peter, fra, fra det udgangspunkt, du havde i starten af sæsonen, hvor der var nogle små skader, der var et hold, der skulle være på plads, der var et vindue, der lige skulle lukkes. Som vi så til den forrige kamp, så, så havde du stort set fuldt trup. Nu skal vi ikke fortælle Hobro allerede nu, om vi har fuldt trup med i morgen, men hvad hvad, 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 har vi af overraskelser i morgen? Kan du komme ind på et eller andet, uden at, at sige noget helt konkret? Ja, men vi har nogle ting oppe i, op i ærmerne, som vi har arbejdet på. Og det er noget med personalet på, på banen, spillerne, men der er også nogle andre ting, som vores spillestil og forskellige ting, vi kigger på. Uden at give for meget væk, så har vi i hvert fald noget, vi, vi har jeg vi arbejder rigtig hårdt på, øh, og noget, der kan blive rigtig, rigtig godt for os. Øh, som jeg også siger, vi har mange spillere tilbage nu, og øh, det er dejligt at have og føle, at vi har lidt, lidt mere bredde i, i truppen på den måde. Øh, og det giver selvfølgelig også mere konkurrence og lidt mere hovedpine til mig også med hensyn til at vælge af, af spillere. Øh, så det er en dejlig, dejlig hovedpine, men det øh, føles også en svær en, og der er nogle dygtige spillere, som måske kommer til at misse ud. Øh, men øh, sådan er fodboldspillet en gang imellem, og man er nødt til at tage nogle færre beslutninger. Men øh, vi virker som om, vi har en god tro klar til, til den her kamp i hvert fald.